Hvad kender du af? Ikke noget. Du ved godt, hvorfor vi er her, ikke? Jo, det gør jeg. Hvad kender du så af? Jeg har bare i tanke om noget sjovt. Hvad helvede kan være sjovt på det her lortested? Stedet kunne vel være værre. Jeg kommer bare til at tænke på noget, der skete, inden jeg kom hertil. Ved du hvad? Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad der skete tidligere. Sagen er, at vi er nu, og det kan vi sgu ikke ændre. Så må vi jo hellere lære at leve med det. Lær at leve med det her. Ja, eller i det mindste se tingene fra en lysere side. Og jeg tænker tilbage på min far. Han passede altid sit arbejde, og alle kunne lide ham. Men så alligevel så... Så hvad? Hvad skete der med din far? Jo, se, det gik godt. Vi havde det godt. Men pludselig en dag begyndte folk at se skævt til os. Og min far blev fyret fra landsbyskolen. Og han kunne ikke finde noget andet arbejde. Og det var bare begyndelsen. Du var vokset på landet? Ja. Vi plejede at holde nytår på min mormors gård. Der fik vi altid æbler stegt i honning. Landet lugter af lort. Måske nok. Men folk var flinke. Ja, engang. Men til sidst så viste folk, hvad de var for nogle svin. De er ikke bedre end dem, vi møder her. Okay, hør her. Der findes idioter alle steder. Tricket er at ignorere det, når de forsøger at gøre dig ondt. Og i stedet lægge mærke til, når nogen smiler til dig. Sådan noget pis. Tror du selv på det der? Min far havde et smil på læben, da han blev dræbt. Din far blev dræbt? Ja. De skød ham bare, mens han stod på en stige og plukkede æbler. Jeg fandt ham lige inden han døde. Min familie lever stadig. Så vidt jeg ved. Hvorfor døde din far med et smil på læben? Han sagde, det måtte være hans heldige dag. Jeg spurgte ham hvorfor, og han sagde jo, jeg faldt jo ned ad stigen, da de ramte mig. Og se på min fod. Den er ikke brækket. Så tog han mig i hånden og smilte til mig og døde. Min fod er heller ikke brækket. Nej, heller ikke min. Jeg hedder Isak. Jeg hedder Amon. Achtung, aufstehen!